sundhedsstyret på meget bedre, og det er den en helt anden Ronny at kigge på. Det vil forløbe, at Jill og Ronny fik det blandt andet til opgave, at de maks må bruge 1900 på diverse. Men efter vi har kigget på deres konti, så ser det slet ikke ud, som om de har lyttet til, hvad vi sagde. Hvad, har du fået nyt arbejde? Nej, desværre ikke endnu. Men jeg går lige hjem og søger. Hvad endte det med dit gamle arbejde? Altså, har du stadig det, eller hvad? Nej, det har jeg svært ikke. Men Ronny, du skulle jo ikke have sagt det gamle job op, inden du fik et nyt job.